Skal du pakke den op? Du skal pakke den op? Ja. Ja. Jeg er helt benovet, jo. Nej, det er ikke så slemt. Kom. Ja. En lille kort her, ja. Så for helvede. Der kommer bageren også. Øj! Ja, mester. Ja. Nu må vi se. Må jeg se, hvad der er i? Ja, vi har ikke noget at skrive på den. Det kan vi ikke nå. Nej, skidt der det. Ja. Mor, far, kom nu. Ja. Skal du ikke? Hold da op. Har du glemt den? Nej, den var der. Må jeg se? Skal vi Kop lige... kaffe til dig. Ja, tak. Jeg ved ikke, om den er helt varm, den der. Vi skal bare med i maven. Så har du også glemt den. Ja, jeg kunne ikke nå det, Sasha. Det var helt varmt. Skal jeg sætte noget mere over? Kom ind her. Den går rundt der. Ja. Du skal altså. Ja, det kan vi ikke endnu. Kom her. Nå, læs højt, Bjarne. Så, Hvad skal nu der skal vi altså op og pakke den op. Op og se. Jeg synes, jeg skal skuffe det. Pas fast lige på den, mor. Ja. Rulle. Nu tror jeg godt, du kan se. Det kunne næsten være mad. Det tror jeg, Jeg kan lige hjælpe dig. Jeg tror, det er en kuffert. Ja, det er fint. Jeg er ikke først der, jo. Nej. Men det er starten på noget nyt. Jeg tror, det er en kuffert. Nye damer. Jeg ved godt, I ikke vil have flere damer. Ah, men de glæder sig alle sammen nok. Ja, det tænker jeg nok. Men de ved så ikke, hvad de går ind til, jo. Det er jo det. Nej, det skal nok blive sjovt. Bare det bedste i fra. Altså, det er en pæk fra baghovedet af mig. Hej, pappa. Hey! Ja, det skal være noget. Ikke? Og spor. Ja, hele vejen. Så kan du byde på noget. En masse forskellige øl. Øl, ja. Jeg kunne ikke lige helt nå at se det. Nej. Skal du have den? Du skal vente den op. Ja. Der er plads lige i Mondeo. Så er lidt af Valium. Står fandme rundt. Det er bare forskellige for hele Danmark, ikke? Hold da op. Ikke? Det var så let. Det skal nødes, Ja. ikke? Det skal nødes nu. Skål! Ja. Det skal nødes livet. Det var så let. Ja. Ja, det må du gerne tage. En rørvig pils. Ja, den har jeg lige byttet ud med den. Sparker yoghurt i hovedet. Ja, ja. Farfar. Nej. Det var jeg nu. Det var bare fast. Ja. Jeg måler. Jeg kan ikke holde kæft. Nej, det kan gå snøren, jo. Ej, hvor er det svært at holde kameraet stille her. Det var godt. Det var godt, vi tog noget dessert med. Okay. Den ligger lige ved siden af dig. Det skal vi lige, fordi
skal ikke op i snuden. Tør den i snuden. Ja. Ej, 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 ej.